Og velkommen til matematikhjørnet. I dag der skal vi lære om cosinus, sinus og tangent. Og det vil vi så bevise. Først så tegner vi et koordinatsystem, hvor vi så tegner en retvinklet trekant i. Den er retvinklet. Så tager vi enhedscyklen ind, og enhedscyklen den er en enhed ud på alle akser. Så her og her, her, så minus og minus. Det er det samme med cosinus, sinus og tangent. Det er, at først så vi kan finde cosinus her. Den spejler sig ned i x-aksen. Vinklen til cosinus. Og sinus den spejler sig ud i y-aksen. Og så har vi vinklen A her. Altså det er den vinkel, som går op her til cosinus og sinus. Alt efter hvad man skal tage af den. Så tegner vi de store. Og de små de længere på de små sider og vinklerne der. Det er B-mærke, C-mærke, og så har vi lille C-mærke og lille B-mærke. Ja, og altså da vi ved, at den her er 1, og det her det er også cirklens radius, så kan vi også regne ud, at den her er 1. Så det vil sige herfra, fra A til A-mærke til B-mærke, så er den 1. Så det vil sige, lille C-mærke er 1. Og så skal vi finde skalafaktoren for den her lille trekant og den store trekant. Og det gør vi ved at dividere lille c med den her c-mærke. Det er bare skalafaktoren. Og da vi jo kender c-mærke, men c, altså hypotesen til hypotenusen, er det ikke det, der hedder? Hypotenusen til A, B og C, altså den der, den kender vi ikke, den er ukendt. Så vi kan sige sådan, da den er ukendt, bliver den stadigvæk C, og da vi kender, at den her er 1, bliver den. Og så kan vi regne ud, at skalafaktoren er lige med C, fordi du dividerer C med 1, og det er jo lige med C. Da vi kender siden, altså at K er lige med siden C og siden C-mærke, så får du skalafaktoren, så kan vi også sætte A og A-mærke ind, så vi kan finde skalafaktoren for det. Og det bliver A divideret med A-mærke. Og ikke mere, fordi den ved du ikke er A, eller er E. Ja, okay. Filmer du? Okay. Jo, vi klipper det bare. Okay, så har vi fundet, eller så har vi en formel her. Og da vi ikke kender A, altså siden A derovre, og siden lille A-mærke, så skal vi isolere A. Her har vi formel for, hvordan vi finder skalafaktoren ved hjælp af at dividere siden lille A herovre med lille A-mærke. Og da vi skal finde sinus, som altid ligger ved den modstående katete, det vil sige den her og den her lille trekant, så skal vi isolere A i formen herover, og det gør vi ved at gange den ind. Så det bliver sådan her. 2 gange A. Herover, så kan vi se, at K, det er skalafaktor. Og da vi har regnet K ud her, hvor vi har fået den til at være C, så kan vi skrive A med C, og så gange A-mærke, og da vi her kan se, at A-mærke er det samme som sinus A, så kan vi bare skrive sinus A. Og så skal vi kunne bevise, hvordan vi finder sinus A. Altså det, der
der står herovre, så skal vi dividere C med sinus A, så der kommer til at stå, så sinus kommer til at stå alene, sinus til VA. Og så kommer der herover, så når vi dividerer C på den her side, så skal vi også dividere C på den her side. Så der kommer til at stå A divideret med C. Og det kan vi også skrive som senere, så det vil sige sinus til vinkel A er lig med A divideret med C. Og hermed har vi bevist, hvordan vi finder sinus i enhedscirkel. Nu skal vi bevise, hvordan vi finder cosinus. Og der kan vi se, at den hosliggende katete, det vil sige de her kateter herovre, altså B-mærke og B, de vil have med hypotenusen, som er C-mærke og C. Så skriver vi K, det vil sige skalefaktoren, er lige med B divideret med B-mærke. Da vi skal finde cosinus af den store trekant, det vil sige den her, så skal vi isolere B ved at gange ind i formen her. Det vil sige, B er lige med B-mærke gange K, som er skalefaktor. Så kan vi skrive B er lige med, det ved skalefaktoren er lige med C, så kan vi bare skrive C. Og da vi ved B-mærke er det samme som cosinus til vinkel A, så kan vi bare skrive cosinus til vinkel A. Og så skal vi dividere C i formen her for at isolere cosinus til A. Og det gør vi ved at sige cosinus til A. Så siger vi, så når vi dividerer C herovre, så forsvinder C. Og så skal vi også dividere C på den anden side, så det bliver B divideret med C. Og vi skriver på en kanermåde, så der står cosinus A er lige med B divideret med C. Dermed har vi forklaret form på, hvordan vi finder. Da vi nu skal bevise, hvordan vi finder tangens til A, bruger vi formen herover, hvor der står modstående katete divideret med hosliggende katete. Og det kan vi se, at det har vi også herover, hvor det er sinus til vinklen. Det er den modstående katete divideret med hypotenusen, og cosinus til vinklen, det er den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Og så kan vi dividere sinus med cosinus. Sådan her. Når vi dividerer de to med hinanden, så går hypotenuserne ud med hinanden, og så har vi formen den modstående katete divideret med den hosliggende katete. Og det er det samme som formen, vi har her. Der er den modstående katete divideret med den hosliggende katete. Så det kan vi bare tanke til vinkel A er lige med. Og da sinus er det samme som den modstående katete, så kan vi jo bare skrive sinus i den her form. Sinus til A divideret med, og cosinus, det er det samme som den hosliggende katete, som vi har i formen herovre. Så skriver vi bare cosinus. Og da vi ved, at sinus til vinklen A, altså sinus til vinklen A, det er A divideret med C, så kan vi skrive det her. Og så skal vi dividere, for det gør man i formen for at finde tangent. Og da vi ved, at cosinus er det samme som B divideret med C, så gør vi også det. Og så når du dividerer de to med hinanden, så ved vi, at C og C de går ud med hinanden. Så der kommer til at stå A divideret med B. Og så har vi ligesom bevist, hvordan vi finder tangens til vinklen. Yes. Så i stedet for at sætte A ind i enhedscirklen, så kan vi bare sætte vinklen B ind i enhedscirklen. Altså det vil sige, at vi drejer trekanten. Og så bruger vi de samme formler for at finde sinus, cosinus og tangent. Slut.